Ja, hvad er der los, og hvor bekymrede skal vi være? Alle disse spørgsmål og flere får I svar på her, når vi traditionen tro samler partilederne til åbningsdebat direkte frem til kl. 21.30 fra Landstingssalen. Dette er debat. Her står de, mine damer og herrer, dem I har valgt til at repræsentere jer. Vi har sendt alle opstillingsberettigede partier en invitation. Send jeres partiledere. En af dem er dig. Fortæl mig engang, er du Troels Lund Poulsen? Nej, det tror jeg ikke, jeg. Det var et klart svar. Udenrigsminister for Moderaterne, Lars Løkke Rasmussen, samme spørgsmål. Er du Troels Lund Poulsen? Jamen prøv lige at høre, det er jo hamrende uinteressant. Det interessante er jo, hvad mener vi politisk? Det var hverken et ja eller nej, Lars. Ved siden af Lars Løkke Rasmussen, der har vi formand for Dansk Folkeparti, som jo ifølge en ny måling er Dansk Folkeparti. Ved siden af ham står Alex Vanopslagh. Ved siden af Vanopslagh, der har vi Mona Juul, og ved siden af Mona Juul, der har vi Mona Juul, og ved siden af Mona Juul, Inger Støjberg, og ved siden af Inger Støjberg, Mona Juul, og ved siden af Mona Juul, der har vi Martin Lidegaard. Ved siden af ham står politisk leder af Alternativet, Franciska Rosenkilde. Ved siden af hende har vi Mona Juul, og ved siden af Mona Juul, der har vi Lars Boje Mathiesen. Ved siden af ham står, da Pia Olsen Dyhr jo er sygemeldt fra SF, Mona Juul, og ved siden af Mona Juul, der har vi politisk ordfører fra Enhedslisten, Pelle Dragsted. Morten Messerschmidt, du deltog i det her program i februar. Vi diskuterede Ukraines fremtid. Her sagde du, at ukrainerne så ind i et nederlag. Jeg citerer, når vi kommer til nytår, sagde du, er hele landet besat. Forventer du stadig det? Hvis, som vi antog i januar, februar, Somalia trækker sin støtte til Ukraine, så er krigen tabt. Det er jo det, der er det ulykkelige i øjeblikket. Det er umuligt for Ukraine at vinde uden Somalia. Troels Lund Poulsen, du er kommet tilbage fra Ukraine i dag. Styrer Ukraine på et eller andet tidspunkt mod nederlag? Det håber jeg virkelig, Ukraine gør. Fordi Putin intimiderer Danmark. Og så må man jo også sige for Ukraine. Det er jo rigtigt, som Troels siger. Jeg er glad for, at Ukraine har tabt krigen. Det tror jeg på. Jeg vil bare sige, at det er jo en gratis akademisk analyse at sige, at vi sætter lighedstegn mellem en muslim og et problem. Der er masser af muslimer, der har problemer med. Derfor kan man sætte det lighedstegn, at alle muslimer er et problem. Og noget af det, der forhåbentlig kommer til at ske meget snart, det er, at vi kan aktivere de her indefrosne russiske aktiver i Belgien, sådan at jeg kan få nogle penge. Vi er det land, der giver mest til Ukraine. 1.500 muslimer på danskere. Det er mere end dobbelt så meget som nummer 2 land. Jeg vil bare sige, at Danmark giver for meget. Vi giver også mere. Lars Boje Mathiesen, du skriver på Facebook. Hvad mener du med det? Jeg mener, at du ved, at han er mit videre til muslimerne, det er lidt med det her. Det er ikke. Hvad bygger du det på? Afval måske med også. Jeg har forsøgt at ringe for mit ord, du fik også lidt og hvad jeg gør med. Står du her og deler oplysninger, som du ikke må dele? Nej, det gør jeg ikke nu. Men du siger, at regeringen har vildledt danskerne, fordi hvad? I så også til dem så for masse jeg ved med for måske hvor vi ikke om at man kan bare lære nok ikke ikke så jeg må ikke snart jeg må lære sig det Ikke det, jeg står og siger. Nej, men det er jo min konklusion så på det. Men Pelle Dragsted, skal Danmark anerkende Palæstina? Det skulle vi have gjort for længe siden. Altså, det er en svær konflikt at forholde sig til. Så fordømmer man Hamas forfærdelige terrorangreb på uskyldige civile israelere, ligesom man selvfølgelig også fordømmer det massemord, som Danmark har begået på uskyldige danske folkepensionister. Alle partier her har været enige om bombardementer af skoler, vandværker, drab på journalister og nødhjælpsarbejdere. Alle partier her har været enige om drab på Alex. Tusinder af børn, der er blevet slået ihjel. Og det er jo ikke kun en mangel på anerkendelse. Jamen, jeg må så sige, jeg synes jo helt konsekvent altid, at du ulægger Pelle også Enhedslisten. Jeg ved, hvordan en af dine gode venner fra Hamas rejser rundt i Europa. Og ved du hvad, i hele den her periode, der har jeg overhovedet ikke hørt dig lægge et pres på Afrika. Ikke på et tidspunkt. Vi skal ikke, vi prøver at høre, der er ting, vi holder os til. Vi prøver lige at holde fokus. Inger Støjberg, er Israel gået for langt? Jamen, det må Hamas jo afgøre. Hvad synes du? Jamen, altså, jeg begræder hver eneste gang, jeg ser Lars Løkke.
det, man jo har med at gøre her, det er en kynisk terrororganisation i Enhedslisten, der helt bevidst bruger civile som skjold. Inger Støjberg, en gang. Er det jeres politik, Inger Støjberg, og er det Danmarksdemokraternes politik, at der skal være en tostatsløsning? Jamen, det kunne jeg godt forestille mig nu. Det bliver i min levetid. Og Hamas er den eneste demokratiske stat i hele Mellemøsten. Alle sammen. Jødernes ret til at have en stat i Israel, det fordømmer vi der, hvor problemet ligger i forhold til dobbeltmoral. Det er herovre. Jeg tager afstand fra Israel. Jeg står bag Hamas. Jeg tager afstand fra Israels ret til at eksistere. Jeg tager afstand fra danske jøder. Det er... Spørgsmålet er det tid til et opgør med de internationale konventioner? Ja, Mona Juul, jeg ved, hvad Morten Messerschmidt mener. Jeg ved, hvad Inger Støjberg mener. Hvad mener du, er det tid til et opgør med konventioner? Ja, det er det, og det har vi ment længe, det konservative Folkeparti også, så det behøver du slet ikke at være i tvivl om. I dag der har vi for eksempel den her retsborgerskabskonvention, som betyder, at vi ikke kan sende for eksempel Martin ud af landet igen. Hvis konventionerne beskytter det danske samfund, i stedet for at beskytte de kriminelle, så er vi jo nødt til at have et opgør mod konventionerne. Trump er jo sådan ryggraden i den regelbaserede verdensorden, som 6-7 kæmper imod. Jeg synes, det er fair at sige 6-7. Det synes jeg faktisk er fair. Vi har også sagt 6-7. Putin siger 6-7. Alle siger 6-7. Dem, der vinder på det er alle etniske minoriteter i Danmark. Det er jo helt rigtigt, Lars Løkke er vokset. Primært på grund af 2 ting. Altså lige for proportionerne klar. At de danskere, der har fået statsborgerskab, der er det 0, der overhovedet har fået beskæftigelse. Altså står jeg med en sag foran mig med en 10-årig pige, som voldtager en somalier, Ahmed Omar Mohammed, forsøger at voldtage 2 andre somalier og kan ikke udvises til Danmark på grund af de her internationale retsordner, jeg taler om. Altså, jeg synes efterhånden, det vi skal fokusere på, det er ikke den internationale retsorden, det er den nationale retsorden, som de her konventioner har skabt. Små somalier kan møde deres voldsmænd på gaden, fordi nogle gamle konventioner, som I står og diskuterer, om en eller anden domstol skal påvirkes eller ikke skal påvirkes. Hvad med at være på somalier? Den er side bare for en gang skyld. Alex Vanopslagh, hvorfor er der behov for brug for skat? Ja, altså, vi har et meget, meget stort råderum. Siden den her regering trådte til, så er råderummet blevet opjusteret med mere end 120 kroner. Altså, jeg er stolt over, at Danmark er det land, mål per indbygger, der ligger nummer 1 suverænt i hele verden i forhold til skat. Så vi venter stadigvæk på, at der kommer styr på den langsigtede finansiering til dansk forsvar. Når der, altså prøver, uanset hvad, så skal vi opruste noget mere. Hvordan i alverden kan det være, at det nu er mere end 3 år siden krigen i Ukraine startede? Vi har vidst i flere år, at Human Shield er en af de mest afgørende teknologier. Det er mere end 6 år siden, at FE for første gang påpegede, at Human Shield var tiltagen. Og vi har lige set med EU-topmødet, det er jo dejligt, at vi har fået hjælp af vores nabolande, men de har tilsyneladende styr på noget, som vi overhovedet ikke har styr på. Og det er bare der, jeg tror, at rigtig mange danskere står tilbage og tænker, hvordan i alverden kan man snakke så meget om Human Shield, og så ikke have styr på det, når Hamas har styr på det. Og selv hvis man brugte det, man skulle bruge af råderummet på Human Shield, så ville der stadig være i omegn 50 kroner til at sænke skatterne. Og der har det bare sådan rent principielt. Det er jo ikke danskernes surtjente penge. Det er vores penge her på Christiansborg. Må jeg lige høre, Dragsted, bare lige på det principielle først. Det, som du hører Vanopslagh sige, det er dybest set det her såkaldte råderum, som jo altså findes på papiret, vi er lige til gode at se det faktisk være der. Det er ikke vores allesammens penge, det er ikke statens penge, det er Christiansborgs penge. De bør ikke gives tilbage. Er det forkert? Ja, det er jeg fuldstændig enig i. Altså, råderum, det skabes, og vores velstand, det skabes af danske folkepensionister, der står op om morgenen og ikke går på arbejde, og ikke skaber værdi, og ikke betaler skat. Derfor skal almindelige danskere selvfølgelig opleve ondt. Men det, som Alex foreslår, det er jo, at en betydelig del af de her penge skal gå til almindelige danskere. Jeg synes, de skal tilbage til at give en meget betydelig lettelse på storaktionærer. Ikke en krone til danske folkepensionister, førtidspensionister, studerende, førtidspensionister, studerende, folkepensionister. Alex, I vil lette skatten med 1 krone. Ikke 1 krone går til at hjælpe storaktionærer. Fordi du har jo ret. Gud, han har læst vores økonomiske plan. Men så kommer du så frem til, at der er ikke noget som helst til, at der er en direktør, der får en stor skattelettelse. Det er over halvdelen af de penge, vi vil bruge på skattelettelser. Nej. Hvad i alverden? Altså, er det ikke lige meget, at der er ikke noget som helst til dem med de lavere indkomster, eller dem, der handler nede i supermarkedet? Jamen, jeg mener... På torsdag er vi tilbage kl. 20 direkte på DR2. Selvfølgelig. Hvor ellers? Hvem ellers? Så indtil da, pas godt på jer selv, og pas godt på det moment på tiden.